Velkommen til Racks on, Racks off. I dag sidder vi dem, der plejer. Ja. Søren Sebastian og mig, Bjørn. Ja. Tre mand stærk. Fordelingen er, som vi plejer. Og i dag skal vi snakke lidt om jeans. Lad os gøre det. Bukser. Ja. Øh, beklædningsgenstande, der Be skal på den nederste del af kroppen. Benklæder. Benklæder. Øh, og det, jeg tænker, vi skal snakke om, det er både sådan lidt i forhold til pasformer, og måske også sådan, hvad der er tendenser i markedet. Ja. Hvis vi nu skal starte et sted, kan vi jo starte i vores egen butik. Og lad os starte, hvor jeansene starter. Vi starter i vores egen butik, fordi <laughs> så lang tid har vi ikke. Øhm, hvad vi sådan lidt har på hylderne lige nu. Yes. Øhm, er forskellige ting. Ja. Og måske hvad vi også sådan, hvad jeg ser, har af præferencer. Ja. Vil du øh, lægge ud? Nej, det får du lov til den her gang. Jeg starter. Du starter i dag. Øh, jamen men øh, der er jo sket rigtig meget inden for de sidste par år her. Ja. Vi er jo gået fra at det har rigtig meget været øh, bokser, der har fyldt sådan i markedet ja. til at jeans langt om længe er kommet tilbage mm -hmm. og øh, og at der også er flere forskellige sådan pasformer i jeans ja. der er sådan øh, der der bryder markedet, hvis man kan sige det, ikke? Jo. Øhm, så, så først og fremmest synes jeg lidt, det er rigtig nice, at der var er så meget at vælge imellem. Ja. Øhm, I forhold til, hvad man nu har lyst til. Øhm, og lige i vores butikker, må man jo sige, sådan en som Carhartt, fylder rigtig meget. Hvad der repræsenteret. Øhm, og har jo en, øh, altså har jo også bukser fra helt slim til helt brede. Øhm, og der, der lander vi lige lidt midt imellem af spektret, og så går vi op til, til nogle af dem, der er meget brede. Ikke? Jo. Øhm, skal vi sige øh, lidt om et par Carhartt modeller eller skal vi benævne et par andre brands, og så dykke ned i nogle modeller bagefter? Jamen, øh, lad os bare gå ind i nogle modeller, tænker jeg. Ja. Fordi øh, hvis vi nu skulle snakke favoritter, ja. så har vi lige fået næsten lige fået ind på hylderne der hedder Landon, mm -hmm. som er en øh, en meget bred model, vil ja. jeg sige. Øh, men, kom du bare. Nej, kom. Nej, du får lov. Men den er jo bred, men den er jo tabert. Yes, præcis. Ja. Og det er det, jeg synes, der er rigtig nice. Ja. Så du får det her lidt brede look, men den er ikke sådan, jeg synes stadigvæk, den er til at have på, i forhold til, at øh, den ikke bare sådan hænger ud over dine ja. sko, men øh, den har stadigvæk et sådan nice fald på på de sneaks, man nu har på. Ja. Super fed model. Øhm, ja. Alt for lang til mine korte ben. Ja. sådan er det. Øhm, den er den er god til mig øh, og den synes jeg er, er det i hvert fald en af de modeller jeg synes der er, er rigtig nice at de er kommet. Ja. Og Landern er måske også lidt en en udvikling af en øh, en Marlow mm -hmm. som er, også er en lidt øh, sådan bredere straight lækket øh, fit. at den er mere straight regular og knap så Bag i øverst, og ja. er jo ikke tapert, fordi den er regular i pasformen. Øhm, men Marlo var jo måske en af de modeller, som vi fik fra Carhartt øh, til at starte med, ja. som folk betegnede som brede, mm -hmm. fordi man kom fra noget, der var meget slim, øhm, hvor den jo lige nu er mere en straight fit. Ja. Øhm, men det har sådan været lidt, lidt brun over til nogle af de her sådan lidt bredere modeller i yes. vores øh, butik, ikke? Helt enig. Um, og så kan man jo dykke ned i hele det her uh, workwear-univers, hvor ja. vi har noget single knee, mm -hmm. um, som er med workwear-detaljer på siden. Ja. Um, og det er egentlig bare det. Og så har vi en double knee, som jo har ja, patches på, uh, på lårene og ja. ned over benet, yes. fordi de er ekstra forstærket imod slid. Um, og så har vi også simple paint. som er som den hedder. Simple. Øhm, og den er jo også helt regulær i pasformen. Ja. Øhm, men de arbejder i hvert fald lidt inde i det her uh, workwear-univers, ja. og er inspireret derfra, øhm, især med de her sådan lidt store, firkantede baglommer. Ja. Øhm, det kan være i hvert lige skal nævne, at altså, jeans-denim er jo ind i betegnelsen på en, en vævetype. Så det er jo ikke fordi, det hele nødvendigvis er denim farvet eller er blåt. Det kan også være, at det er nedvasket gråt, eller sort, eller øh, ja, lys denim, eller hvad fanden ved jeg. Det, ja. det har mange forskellige nuancer. Eksempelvis er de både single og dobbelt vi har jo i, i sort og i nedvasket grå, men altså i en denim-kvalitet, ja. lige for at slå det fast. Øhm, ja, og i mange af de her klassiske modeller mm. findes de også i en øh, canvas-udgave. Ja. Øhm, eller en udgave også. Ja. Øhm, så hvis man finder et eller andet model, man er rigtig glad for, når, så er den højst sandsynlig også i, øh, i andre kvaliteter. Øhm, men jeg er lige ved kart af, jeg er i hvert fald stor fan af den her Landon, ja. og så synes jeg jo bare, den her dobbelt er så ikonisk, at den er, det er ikke en, jeg ofte har på, Nej. men... Jeg synes stadigvæk, den er så ikonisk og nice, at øh, den er svær at komme udenom, når man siger Carhartt. Helt enig. Det er jo en af mine personlige favoritter, henholdsvis dobbelt 9 og single 9. Ja. Fordi den sidder bare spot on. Øhm, jeg er nok personligt ved at være lidt træt af workwear-detaljerne på ja. øh, på siden der. Øhm... Jeg får begyndt at putte en tommelstok ned endnu. Ja, Nu. <laughs> <laughs> og, en, og en hammer og <laughs> en saver. Men øh, altså, jeg kan rigtig godt lide sådan dobbelt modellen ja. med det her foran, men ja. jeg synes, øh, detaljerne der på siden så kunne jeg egentlig godt sådan lidt være uden nu. Jeg synes, der, der er, godt der går lidt for meget, øh, ja, der går sgu for meget håndværk i det. Jeg synes jo, det er nice, fordi det er et ikonisk model, men ja, ja jeg vil jo køre lidt træt i det. Men, øh, du kører landeren. Jeg kører single -nige. Jeg kører landeren i stedet for, ja. Øh, men alle modeller er i hvert fald noget, vi har, ja. og vi har næsten Altså fra den her Marlow, der er en straight fit, når man så har vi altså alle mulige modeller i det spektrum nærmest helt op til noget, der er ja, vanvittigt bredt, ikke? Øhm, Udover det kommer der også en gang imellem nogle øh, sådan lidt mere specielle ting fra Carhartt, hvor at øh, de er inspireret af et eller andet look eller tendens, der lige nu er i tiden. Ikke? Ja, ja. Øhm... altså hvis vi skal tage en bro over til et andet brand, der leverer noget, der har lidt den samme pasform, Øhm, men ikke har de her klassiske detaljer, så synes jeg jo, at en model som Alaska, modellen fra Nonsens gør lidt det samme i pasformen, ja. men har ikke de her hammerloop og lommer og sådan noget. Ja. Øhm, den er mere bare klassisk jeans, men er igen også sådan lidt over i pasformen, lidt loose fit øverst, og så taper det i bunden, ikke? Ja. Og den findes jo også i en variation af, af denim. Ja. Der er forskellige nuancer af denim, ikke? hvis vi skal slå et slag for, for et alternativ derover. Ja, og hvis man skal sådan hoppe lidt videre og gerne have noget der er endnu bredere, mm -hmm. så kan man også gå over i noget fra Buttergoods. Det kan man, som som altså deres betegnelser på deres bukser hedder baggy, baggyest og mega baggy, tror jeg. jeg tror der er ikke en baggy, very baggy og baggyest. Ah, jo, ja, ja. præcis. Um som jo, hvad de er til, de er rimelig løse. At de starter næsten der, hvor de andre, de stopper ikke. Ja. ja. Øhm, men det er i hvert fald bare for at sige, at der er mange forskellige modeller og silhuetter. Ja. Øhm, og det synes jeg er rigtig nice, mm -hmm. at der er kommet sådan et stort udvalg, ja. øhm, som gør, at det skulle næsten være muligt, at man ikke kan finde et eller andet pasform, som man, øh, man kan finde sig til rette i. Ikke? Ja. Så synes jeg synes, vi skal slå et slag for BLS. Fordi de leverer også jeans i en øh, super god passform. Øhm, jeg synes især, at BLS leverer nogle jeans, der er gode til øh, sneakers på grund af den pasform, de har. Og som, øh, som de leverer, fungerer det rigtig, rigtig godt i, øh, i det kot, den har i, i bunden. Fordi ja. de også er lidt brede og så smalder ind i bunden. De har også forsøgt sig lidt med en bredere model, og den er da også blevet taget rigtig, rigtig pænt imod, må man faktisk sige, ude i markedet. Ja. Ja. Øhm, hvis man sådan skal kigge lidt over i tendenserne, mm -hmm. er der sådan noget, du synes, der stikker i en eller anden retning nu her? Jamen altså, nu er det jo blevet bredere og bredere og mere og mere bagge. Øhm, nu begynder du så at finde et eller andet leje, hvor det er lidt mere øh, guldårdsformet, hvor det stadigvæk er i øverst og lidt smalere nederst. Øhm, det er jeg personligt mere til at det ikke er sådan kæmpestort. Jeg er bedst til det gulerodformede eller eller den, der helt regular straight. Jeg øhm, det, synes, det kan godt blive for voldsomt, men jeg tror, det bliver voldsommere endnu. Jeg tror, at vi kigger ind i, at der kommer noget, der potentielt minder om, om svej eller kassebukser. Øhm, jeg synes, det er begyndt at, at spøge lidt rundt omkring i, i nogle af modeshowsene. Øhm, nu er sådan en som Pharrell, efter han har taget over på, på hele LV-showet, jo øhm, blandt andet også blevet set i noget, der minder om et par bukser med... Med bootcut, øhm, som jo traditionelt set er, er det, man havde på jeans, for at kunne have arbejds- eller cowboystøvler på inderne. Ja. Ja. Mm. Så der vi, vi ruller hen Det af, tænker jeg, at den passer jo fint ind i hele Y2K-passforms-tendensen ja. i øvrigt også. Vi har egentlig også et par woodwood-jeans ja. i butikken lige nu, ja. som, jeg vil ikke sige, der er bootcut, men den er lidt bredere nede i bunden, yes. end hvad den er. altså den går lidt ud til sidst, ikke? Jo. Den er sådan... Den den lugter af, at det er på vej. Den snuser lige til tendensen, ja. uden, at, uden at hele der, ikke? Jo. Øhm, ja, så nu mest til straight og, og lidt løs. Ja. Er det, jeg har hørt dig sige. Korrekt. Ja. Øhm, og nu når man snakker om, at det bliver jo bredere og bredere og bredere, mm -hmm. øhm, så ved det jo også måske på et eller andet tidspunkt, gå tilbage til at blive helt skinny igen. Det håber jeg fandme ikke. Øhm, tendens, eller ej, hvis det nu ender der, ja. vil du så hoppe tilbage i et par skinny jeans, Nej. eller er det helt passé? Det kommer ikke til at ske. Øh, Man har jo allerede nu set nogle modeshows, der sådan har prøvet at, at have det med. Ja. Øh, med sådan et par helt skinny jeans. Men du tænker, at der går lang tid, før at det kommer igen? Ja, øh, det håber jeg. Men det kunne sagtens gøre det. Men altså, det er jo også noget, der er fuld i røven af hele det der chic øh, hvor det galt nærmest om at lime en hæve in en ikke? Ja. Efterhånden så er folk blevet så woke, at jeg tænker, at øh, nogle politiske strømninger har har gjort, at det ikke er så fedt at ligne en pit-doherty øh, længere. Øh, så skal det være en anden vej, de helt smalle silhuetter finder ind, og det kan da sagtens være, at de gør det, det skal jeg ikke kunne sige. Øh, det har det jo med at køre i ring, og der er jo mange andre ting, man har, har set repeterer sig. Så hvorfor skulle det ikke komme igen? Det bliver måske bare på en anden, en anden baggrund end, en tidligere set, ikke? Ja. Men øh, jeg ryger ikke med på den. Nej. Er der nogle øh, gamle jeans brands, som der har været øh, oppe i, i tiden, da det altså tidligere var rigtig meget jeans, man gik i, mm. som der har været, været væk fra markedet i nogle år, som du tænker, om de må komme igen i et eller andet omfang? I Viso. Ja. Ja. De er jo allerede jeg synes jo, jeg sådan spøgte lidt i kulisserne, men ja. uden at rigtig sådan slå igennem. Så altså, jeg er med på, at jeg har set folk i Visu, og, og det er der derude, men det er ikke sådan, jeg synes, den har sådan, den tendens har kom... eksploderet. Nej, den er ikke kommet med den hastighed, man måske havde troet. Nej. Nej. Tror du, at... Ja, hvad kan årsagen være til det? Fordi det er jo en meget sådan, en genkendelig altså, model, Altså ja. i visumodellen. Ja, ja. Enten når man har den her måge bare på baglommen, eller på hele bagsmækken. Ja. Øhm, men altså, så det vil være et godt grundlag for, at hvis det virkelig blev pushet, mm -hmm. nøj, men, så kunne det gå rigtig stærkt, fordi det er så et genkendeligt produkt. Ja. Men Men ikke, det er, fordi der ikke er nogen, der har pushet det. Altså det er jo de japansk brand. Det kan være, jeg aner ikke, hvad setupet er lige nu faktisk, men det kan jo godt være, der er noget defineret med en eller anden europæisk, skandinavisk, dansk, øh, whatever, agentur om, hvem der egentlig skal sælge det. Og hvis ikke der bliver puttet nogle varer ud i markedet, så er der ikke nogen varer at købe. Ja. Det er jo det. det. Øh, men jeg synes alligevel, at jeg ser, at... Der er noget rundt omkring. Der er men, noget omkring, men det er ikke sådan... Er det ikke det, samlet op øh... i Japan eller USA eller et eller andet? Altså, der var jo en periode for nylig også, hvor der var mange af de amerikanske rapper, der lige pludselig også havde i viso på. Ja. Hvilket jo også burde have banet vejen for en større efterspørgsel på ja. en eller anden måde, ikke? Jeg tror så også, at uden at have set der er sådan kollektioner fuld kollektioner jamen den måde de måske henvender sig til markedet på ja. så henvender de sig ikke med de tendenser der er i markedet og de har meget af deres egen så sådan, der er, dagsorden ikke? så det er altså det er, der er ikke det er ikke sådan de ændrer deres silhuetter Nej. i forhold til om hvordan er markedet nu Nej. når skal vi begynde at lave det øh, straight til at være brede eller skal vi hvordan er vores ikke? Men de ser ud, som de gør og altid har gjort. Yes, ja, præcis. Men det er jo også, altså brandet er jo i virkeligheden ret gammelt og meget veletableret i Japan. Altså det er jo den japanske Levi's. Ja. Um, så de fungerer jo bare, som de gør i Japan. Og så må øh, de lidt kolde røven, ikke? Så må resten af verden der øh, lige. de kommer ja. ikke til at tilpasse sig, fordi de fungerer, hvor de gør. Ja. Ja, det blev jo lavet på grund af, det blev skabt ud fra Levi's. Mm -hmm. Fordi man var inspireret af Levi's logo også, ja. og derfra endte man med at sige, at det skulle starte bare med at hedde e Evi Evis. Det kan godt være, at det gjorde det faktisk, altså og, uden eld. Ja, og ja. så fik de uh, tilføjet uh, ud til sidst for at være sikre på, at der ikke kom noget uh, et eller andet ja. lige om ja. noget. Uh, ja. Og det er også trademark. derfor, at der er et eller andet med det, de så kalder mågen der, eller den der gold, de maler på. at Der er jo også en vis reference til den der accurate, som den hedder den ligevejs har den klassiske syning her over Paulum. Ja man kan så sige, at hvis sådan et hus, som i Viso lige pludselig sådan fik fast i markedet, mm. så vil det jo højst sandsynligt også være med til at åbne for hele den her sådan japanske denim-trend. Okay. Hvor at vi ryger ud af noget sådan selvage og, ja. og så videre, ikke? Jo. som man heller ikke rigtig har set endnu. Men det må også være en ting, der ligger og, og spørger lidt i kulissen. Ej, der må ligge noget ulmet sted der i noget raw denim selvage øh, arrangement på ja. den ene eller anden måde. Ja. Øhm, og hvis først det sådan bryder frem, eller bryder igennem, no, så er der jo X antal brands, som er et eller, andet, et eller andet form for specialister inden for ja, det. Ikke? Ja. Øhm, ja. Så jeg synes jeg i hvert fald, jeg sige, det er meget spændende lige nu, fordi at det, er sådan, det er en bølge, der er på vej frem. Ja. Øhm, og lige nu, i hvert fald i Danmark, er Karat 100% en af de store spillere. Uden tvivl. Øh, og det er jo nærmest både på, på nye car Jeans, men også på vintage car Jeans. Ja. Øhm, men så er der jo bare mange sådan klassiske spillere, hvor man tænker, når men det er underligt de ikke. <laughs> altså er og, og, og få en større bid af den lige nu, ikke? Jo. Øhm, det kan jo så være det kommer, øhm, og det kan også være det ikke kommer. Øhm, jeg kan også sige, vi får jo også. Det kan være, at vi skal vente med at den. Men vi får en, en gammel kending øhm, her til efteråret, ja. som, øh, som folk kan glæde sig til at se. Ja. Øhm, men som faktisk er en der har haft succes med en anden form for silhuet, mm -hmm. men nu har det her brand tilpasset sig markedet. Ja. Øhm, så det synes jeg også, det bliver sådan lidt spændende at se om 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 det kan ja om det har grobund om det har grobund derfra. Ikke? Ja. Øhm, ja. Hvordan finder hvis man nu er hvad skal vores kunder gøre hvis de skal finde deres det perfekte par jeans? Prøv. Prøv. Er det løsningen? Ja. Altså, øh, det bliver man næsten næsten nødt til. Selvfølgelig kan man godt øh, købe det online, men der er jo nogle gange bare noget i, i og med at det er så stor en variation i pasformer, jamen så er det rarest at, at prøve nogle forskellige på, for at finde ud af, hvad man føler sig bedst til rette i, og ja. om der er nogle farver tykkelser, pasformer, hvad end det måtte være, der, der kan gøre, at man finder en favorit, ikke? Ja. Ja, så tit, hvis man finder en favorit, så er der jo også flere variationer i, farver og, og dykke ned i det efterfølgende, ikke? Ja. ja. Øhm, og hvis man skal prøve sådan at splitte det lidt op, så synes jeg jo i hvert fald personligt, at hvis jeg skal finde på jeans, når man der er både noget med, hvordan sidder det i livet, ja. om hvordan er skridtlængden på jeansene, mm -hmm. hvor brede er de i låget, ja hvor brede er de omkring læggen, mm -hmm. og hvor brede er de, altså, øh, nederst, øh, eller vidden i forhold til, når, hvordan de falder ovenpå en sko, ikke? Jo. Ja, udover det er der selvfølgelig også noget som længde, når man finder de en længde, to længder, eller og så videre, ikke? Ja, hvor der er jo nogle af dem, der er målt ud efter en livvidde. Så den længden er bare given ud fra, fra livviden. Ja. Så det er ikke sikkert, at man kan regulere længden på nogle af dem. Det skal man også lige være opmærksom på, ja. Så som du siger, det er meget sjældent, jeg har succes med at købe et par jeans online. Ja. Fordi når man der er bare nogle ting, som jeg synes, der passer bedre på mig for andre og jeg har også prøvet rigtig mange jeans hvor jeg egentlig ja tænkte at de nok skulle sidde fint nok men ja. øh, så var der et eller andet jeg synes der ikke lige helt fungerede øh, og det er også fordi der er bare sådan et et stort udvalg i dem. ikke? Jo. Ja. Øh, ja. Mm. Ja, ja. Vi mere til jeans. Det, det er jo et meget taknemmeligt materiale. Altså, de er jo ekstremt øh, slidstærke, og de er jo fede også, fordi du kan præbe dem på din egen måde, ikke? Ja. Altså, jo mere du bruger det, og jo mere du vasker det, jamen, så vil du påvirke udseendet. Jo mere du bruger det, hvis ikke du vasker det, men lufter det, eller putter det i fryseren, eller hvad fanden ved jeg, i stedet for, jamen, så vil du få slid til at træde frem på en anden måde. Så, så det er jo en, en oplagt mulighed for at personificere sin, sin garderobe. Jeg vil faktisk sige, lige med dobbelt 9, modellen ja. der gad jeg jo nærmest godt at bare Altså, have den på i et halvt år i streg. Ja. For at den skulle få det look, ikke? Jo. Øhm, Mester tålmodigheden undervejs. Ja, det gør man. Så får man lyst til at få op i noget andet. Men, øh, men det er i hvert fald, det er bare en rigtig fed model, synes ja. jeg. Og sådan skabes sådan personlig præg på. Og det er også bare en model, der kan holde til, at du ja, har den på i, jeg ved ikke hvor lang tid. Det kan de fleste jeans i grunden. Ja. Øhm, ja. Mm -hmm. Jeg har ikke mere. Jeg har heller ikke mere. Nej. Det var meget kort om jeans. Ja, kort. Lige i talsæt et par modeller. Ja. Øh, men uh, som Søren siger. Det siger jeg faktisk også. Øh, tag ud og prøv en masse forskellige. Øh, for at finde ud af, hvad der sidder bedst på, uh, på en selv. Ja. Øhm, og så kan man også prøve at eksperimentere lidt med, om hvor bredt synes, man det skal være, eller ja. skal man. Øh, er man mest bare til noget, der er, er lige op og ned, eller kan man godt få lidt bredde på. Øhm, og det er om alt andet bare lettere at prøve det på selv. Fordi at vi alle jo er bygget forskellige, så en, der sidder bredt på dig, den kan jo godt tage lidt uh, slem på mig. Det kan den jo. Tjek. Øhm, det, det kan være, at vi lige her på faldrebet skal nævne, at det er jo altså ikke kun lange bukser, vi har i denne eller jeansmateriale. Der er også shorts en masse til, til den sæson, vi går i møde nu her. Hvis man skulle synes, det var interessant. Og det synes man. Det tænker jeg. Øhm, ja, og der er nærmest alle de modeller, vi lige har i talesat, jamen, de findes og bare i shorts. Ja. Så husk lige at tjekke det også. Yes. I får brug for nogle shorts. Shorts. Øhm, for Alfa dag. Racks on, racks off. Lidt omkring jeans, bukser. Vi siger tak for i dag. Tak for i dag.